godt komme ind. Ja, så man gør, når du er glat bag det. Smile and be happy. Vi er på film. Åh, rejse. Det er flot. Åh, nej, hvor flot, ja. Ja, det ser topfedt ud, ja. Det er jo sådan noget her, simpelthen. Oscar ud og køre sin anden biltur i sit liv uden kørekort, og han skal styre os over Vadehavet. Hvor jeg og Agnes, vi er meget spændte. Agnes sidder herovre. Og du kan godt prøve nu at trække trækkerhåndbremsen op. Så skal du slippe. Yes. Yes, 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 yes. Ja, ja, ja. Så driller du. Ja, ja. Det drifter lidt. Sejt. Ja, det gør jeg også. Kom nu. Kom herind. Ja. Jeg får lige at tage et ret sejt lille. Ja, jeg tager det rigtig mega sejt, altså. Hold da op. Ja, det er det. Agnes, bruger vi gerne hus. Ja. Er det Liverpool og Leicester spiller? Nej, jeg har godt set. Nej. Tror du godt, man kan gå længere ud det her? Ja, lidt længere. Jeg tror ikke, at... Nej. Det er sådan lidt... Det ved jeg faktisk. Det ja. Hvad er nu? Nej. Jeg var lidt bange for det. Thank you.
Kæft, det er flot. Jeg tror ikke, det virker. Jeg tror, du har et for tyndt håndledarm, fordi det rører, den tror, det rører af. Kæft, det er råt, som hun står der. Altså, hvad sker der nu her? Det er Sibiriens vinteren. Det er Oscar, der kører derop. Og her går Agnes. Det er sin første tur. Sidegård på siden af. Det er meget smukt. Agnes har sat sig herovre i sneen.